karate, fordi at man lærer hinanden at kende så godt, og man bliver udfordret, og man får virkelig muligheden for at træne mod et mål, og virkelig yde en indsats og se det bære frugter. Det karate har givet mig, det er en masse selvdisciplin, og det har givet mig en masse gå på mod. Og det har lært mig, at jeg kan meget mere, end jeg selv tror, og at jeg skal blive ved med at sætte mig selv mål. For det første så får man det meget bedre sådan fysisk, og jeg føler i hvert fald, at jeg kommer meget bedre form, og man får også nogle rigtig gode venner. Min bedste oplevelse var nok, da vi var i Bulgarien med klubben, og så vandt jeg finalen, og så fik jeg en guldmedalje, så det synes jeg var mega fedt. Min bedste oplevelse har nok været til min første DM, hvor jeg vandt bronze. Min bedste oplevelse, det var at til mit andet stævne, da jeg vandt førstepræmien og fik en pokal. Det bedste ved at tage til stævner, synes jeg i hvert fald, er lige en man skal på arealet. Når du står helt klar og prøver at psyke modstanderen lidt for at ligesom vise, at man dominerer dem, inden man går ind og kæmper mod dem. Og jeg synes, det fedeste er, at inden kampen, så har jeg nogle rigtig gode venner, jeg lige går og giver high five til. Det bedste ved at tage til stævner, det er lige inden man går ind på arealet, så er det adrenalinen, der går igennem kroppen på en, og så selvfølgelig, når man vinder. Altså, det helt store, det vil nok være at komme på landsholdet. Ellers bare ud til nogle store stævner og nogle gode oplevelser. Jeg vil gerne allerførst komme på landsholdet, og så vil jeg gerne til sådan store stævner som EM og VM og sådan noget. Og det jeg gerne vil opnå i fremtiden, det er at komme på det danske landshold, så jeg kan komme ud på alle de der store rejser til andre lande, for eksempel EM og VM, og ligesom komme ud og håbe at tage nogle medaljer. Det er også planen, at jeg også kommer på landsholdet, så jeg kan komme til EM og det her. Hvad kæmper vi for?